Klokken er 12, målen er fuld. Prøv at blive far brun. Du hører den blive, du vender dig om, men der er ikke nogen. Du mærker det den igen, og dine tanker minder om en kyser. Og pludselig er der fodtrin, du ser en skygge, og du fryser. Du hører en stemme sige, hvis du har kommet før, har du bare med hænder. Hvis du kan gøre dig glæder, så kommer med mine venner. Du giver dig til musikken, vækker monster i dig. Du lukkes af mystikken, du forsvinder med mig. Du ved det giftige, du fanger midt i. Du kommer aldrig tilbage fra Paranoia City, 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 City. Skal bygge deres helt egen gabestok. Så går tiden med det. Tik-tok.